Tag for show. Okay. Ja. 1, 2, 3, nu. Hej! Hej. Nej, stop, der skal jeg lige meget mellemrum. Det er også der. Rigtig tæt, ikke? Nej. Ja. Hej alle sammen! Godt. Nu. Hej alle sammen! Og velkommen til den her video. Det siger vi aldrig. Hej alle sammen! Så i dag så har jeg min lillebror med, som ikke er så lille mere. Det kan måske se fra sidste gang, hvor jeg havde ham med. I hvert fald så skal vi lave en Hvor godt kender vi hinanden 2. Måske kan nogle af jer huske det, vi lavede en sidste år. Den kan I ellers gå ind og tjekke, hvis I ikke har set den. Ja, den her gang bliver det selvfølgelig med nogle nye spørgsmål. Det eneste, det går ud på, det er bare, at vi har 5 spørgsmål til hinanden. Og så kan man selvfølgelig svare rigtigt eller forkert. Og den, der ender med at have mindst point, altså den, der har tabt, skal så have en straf. Og den straf, det er at have hældt en meget koldt spand vand ud over sig. Lidt, hvad er det der hedder? Den der ice bucket, er det det, yeah, ice bucket challenge. Er det det, der hedder? Ja, lidt ala, udover at vi ikke gider have is i den. Sådan, vi putter is i. Jo, vi gør så. Ja, vi putter is i, men vi lader det sådan smelte lidt ind. Det skal jo ikke gå ondt i mit hoved. Jeg går ud fra, at jeg vinder, så det, jeg behøver nok ikke gøre det op. Okay, jeg er klar. Hvor mange år har jeg spillet håndbold i? What the fuck? Okay, Dalby, der har du gået i 3 år, tror jeg. Og Hårlø, der har du gået i... Er det 1 eller 2? Det er 4 eller 5 år, du har gået til håndbold. Det ved jeg. Det er rigtigt, ikke? Det prøver. Det er rigtigt nok. Det kan du finde ud af, når... Ej! Det er totalt unfair. Seks år. Nej. Hvad så? 5. Pis! Det er kun fordi, du sagde det der. Du prøver. Ej, hvor er du nederen, mand! Hvilken farve øjne har jeg? Det er sådan 2 farver. Okay. Brun. Nej. Men se den. Nej, det er jo det, der er mere. Nej. Okay, okay, og klar. 1, 2, 3. Grønne. Sådan mørkegrøn-agtig var det her. Der er 2 farver i dem. Mørkegrøn og lidt brun. Nej. De grønne og gule. Kan du ikke se det? De er sådan gule inderst. Hvad er min livret? Altså, er det det samme, som det altid har været, eller hvad? Det er sagtens ændret, så. Altså, det kunne lige så godt bare være sådan noget bøf og banase eller et eller andet. Men det er jo boller i karry, og det har det jo altid været. Ja. Ja, godt. Ja, det passer. Ja. Godt, er du klar til den næste? Ja. Hvad er min skostørrelse? Jeg vil sige 36. Okay, du får ikke til at synes, det er fandme dumt. Har du set mine fødder? Hvor vil jeg stille lige op ved siden af min 39? Ja, det er faktisk rigtigt. 39, det er sådan god. Ej, jeg kan ikke få Nå, hvem, eller har jeg en yndlings-youtuber, og hvis ja, hvem er det? Okay, det er svært, fordi jeg ved, du ser YouTube. Men jeg ved ikke helt, hvem du ser. Altså, jeg har jo lyst til at sige, at jeg er din yndlings-youtuber. Det ved jeg også godt, jeg er inderst inden, men det er nok ikke det, du vil sige, hvis jeg spurgte dig. Jeg så, du så ham der... Men det her, det er ikke mit endelige. Du så ham der Johnny Gade den anden dag, eller sådan. Nej, Lokkeanden. Det var ham, du så. Lokkeanden. Det var for det første Johnny Gade, og var det Johnny Gade? Nå. Det er svært. Har du overhovedet en yndlings-youtuber? Okay, jeg siger, ja, du har en yndlings-youtuber. Ja. Godt. Jeg husker, at du var mindre, kunne du rigtig godt lide Christian Kuhlenbach. IQ? Nej, det er det ikke. Det kan også være sådan en gamer, og jeg ser ikke nogen gamer, så det er totalt unfair. Okay, så jeg gætter på, at du har en yndlings-youtuber. Eller, du har en yndlings-youtuber, og så din yndlings, det må være... Johnny Gade, så er det Johnny Gade. De var begge to forkerte. Hvad? Eller, man kan kun sige, at det hele var forkert, fordi at jeg har ikke en yndlings-youtuber, så... Har du ikke? Nej. Nå, det er lort. Hvad er jeg bange for? Der er sådan specielt... Men der er specielt 2 ting, men der er også sådan en tredje, jeg er sådan ret bange for. Og det er sådan, det er, hvad hedder det, dyr. Ja. Så hvis du tager den tredje og siger den, så gælder den også. Du skulle bare sige 2 af dem. Edderkopper. Ja. Insekter. Nej, det gælder ikke mere. Altså sådan, det er én speciel ting. Bier, nej. Altså alle er bange for bier.
Det er sådan en... Jamen, så spier? Nej, det er en bestemt ting. Det er sådan, der er tre ting, jeg tænker på. Er det store dyr eller små dyr, vi taler om? Det kan være begge dele. Slanger eller sådan noget. Hvad er det to ting, du siger? Jeg siger i hvert fald æderkopper. Hunde. Nej. Ikke hunde, din idiot. Det er æderkopper og slanger. Du får en halv point for den der, fordi ja. Du gætter æderkopper rigtigt. Hvad laver jeg mest i min fritid? Der er to ting. Okay. Hvad er du med? Du spiller. Og det kan du simpelthen ikke benægte. Du spiller, og så er du sammen med dine venner. Og det er det, du gør mest. Det ved vi alle sammen godt. Jeg har selv skrevet på desperat at finde nogen at være sammen med. Jeg kan godt give den, og så spiller det den rigtige, ikke? Okay, så 2,5. Hvor lang tid har mig og Julie haft vores YouTube-kanal? Jeg tror, jeg lidt i startet i 2012. Har I haft det i hele 5 år? Jeg svarer ikke på noget. Gætter på 4 år. Det er også rigtigt. 2,5. Oh shit, jeg skal fucking vinde. Okay, det sidste spørgsmål. Det går godt, det her. Og det var også Markus, der vandt sidste gang. Hvad spiller jeg for tiden? Ej, okay! Hvad er det for et spørgsmål? Kan du give mig 3 muligheder eller sådan noget? Jeg aner jo intet om spil. Sådan overhovedet. Counter-Strike, Global Offensive, Player Unknown, Battleground. Ej, Minecraft. Vi tager Minecraft. Okay, det er den første. Er det Counter-Strike? Ja. Og det er det endelige svar? Ja. Det er forkert. Hvad er det så? Player Unknown, Battleground. Var det nummer 2? Det var nummer... ja, ja. Hvor mange gange har Julie og jeg været udtaget til EM og VM? Sådan til sammen? 2 gange til EM i hvert fald. Og 1 gang til VM. Nej. Men altså... skal det også være, hvor I har været til? Eller... Det må også godt være, hvor vi bare blevet udtaget. Blev udtaget 3 gange. Ja. I det hele? Ja. Nej. Er det 4? 6. 6? Ja, vi har været til EM, VM, EM, VM, og så har vi lige været til EM, og så blev vi også udtaget i EM i disco, men der sagde vi nej. Boom! Men du har 2,5, og jeg har 2, så det vil sige, at jeg har tabt. Jeg magter ikke at have det vand ud over mig, jeg skal nok gøre mig klar igen, fordi jeg skulle spise med Julie. Hvorfor er det altså dig, der vinder det her lort? Det skal man ikke gøre. Nå, men så skal vi til straffen, så vi ses ude i haven, hvor jeg får en meget kold fornøjelse. Så er vi ude i haven, går lige om mig, og så kan jeg lige fokusere det her. Det her bliver meget koldt. Okay. Ej, men jeg skal lige hurtigt mærke det der. Holy shit. Fuck, det er koldt. Jeg gider ikke have det over mit hår. Jeg har lige vasket det. Så er du klar over, hvor nederen det her er? Du ved godt, det kommer til at løbe, ikke? Ej, jeg har ikke lyst. Jeg løber væk. Okay, jeg vil ikke. Du skal ikke sætte spanden over hovedet på mig eller sådan noget. Så det her var alt for den her video. Det var virkelig koldt, hvis du skal kunne mærke det. Eller det ville jeg faktisk ikke ønske, fordi det var virkelig, virkelig koldt. Men i hvert fald, det var super, super sjovt at få vand på sig. Jeg håber, I kunne lide videoen. Gå ind og følg Markus på Instagram. Det skriver vi ned i beskrivelsen, eller her, eller et eller andet. Det ved jeg ikke, det finder vi ud af. Ja, og så husk at like, subscribe og... nej, det kan jeg ikke. Nej, det hedder like, abonner, kommenter, og så ses vi i vores næste video. Hej, hej!